Jeg ser fjernsyn i den forstand, at jeg ser på ting, som inspirerer mig helt vildt, både visuelt og, musikalsk. Mit arbejde og det, jeg lader mig inspirere af, det skal være kvalitet, det skal ikke holde det ud. Det skal være superlyd, og det skal være det lækreste billede. Vil du også have superlyd og billede, så køb Danmarks billigste digitale tv-pakke med HD-TV. Før 149 kroner, nu til kampagnepris kun 99 kroner om måneden. Bestil på 70 13 21 21 på kanaldigital.dk eller besøg en af vores forhandlere. Kanal Digital. Det er også med det bedste TV.